Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy, Skanderborg. Jeg har fået udfordringen nogle gange med at tråde nålene. Når jeg sidder med sådan en håndsynål, så synes jeg engang, de bare lige strøg på tråden. Gør de altså ikke helt mere, på trods af, at jeg har et par gode briller. Men så kan vi jo hente hjælp i denne her Clover Quick bornåletråder. Det er simpelthen sådan et maskemekanisk dejligt apparat, som står fint på bordet, og som gør det nemt at tråde en nål. Det foregår sådan, at jeg tager tråden, og så lægger jeg den her ned i den slis, og så tager jeg min synål, og så vender jeg nålen ned med øjet nedad i det lille hul her. Og så tager jeg ved på begge sider her, hvor jeg lige holder, jeg får fat i tråden. Der er sådan nogle bløde punkter her, så holder jeg på tråden, og så trykker jeg på knappen heromme bagved. Sådan. Slipper det hele og trækker nålen op, og så er nålen trådet. Og så kan jeg tage den mængde tråd, jeg skal bruge, og så er der lige en lille kniv her, og så er jeg klar til at sy. Det gør det meget nemmere. Denne her Quick bornåletråder, den passer til nålestørrelser fra omkring 3 til 11, eller omsat er det fra omkring 0,46 og op til omkring 0,89 i diameter på nålene. Den er beregnet til klassiske synåle med et ovalt nåleøje. Men altså fantastisk, at det kan blive sådan et snuptag at tråde sin nål. Det er da dejligt. Rigtig god fornøjelse.